det skal kunne betale sig at investere i mennesker med handicap. Velkommen til Dina Mufidi og Skål. Skål. Hvorfor skulle jeg stemme på dig? Jeg har selv funktionsnedsættelser og lever derfor med en masse barrierer. Og jeg tror, folk, der har de her barrierer, de er ikke på samme måde en del af samfundslivet, som andre kan være. Så jeg tror helt sikkert, at vi skal blive bedre til at indrette vores system og samfund på en måde, at alle kan deltage på lige fod med andre i samfundslivet. Så en stemme på mig, eller en stemme på Moderaterne, det er en stemme på, at folk, uanset om de har et handicap eller ej, de kan deltage på lige fod med andre i samfundslivet. Hvilket slags handicap har du? Ja, altså, jeg har funktionsnedsættelser i mine skulder, i begge skuldre. Jeg kan ikke løfte mine arme mere end 80-90 grader. Og så har jeg mistet noget af mit syn på øjet, og så har jeg fået nogle nervebetændelser i benet. Og det gør desværre, at jeg ikke kan på samme måde leve som andre. Selvfølgelig bliver jeg lidt mere træt i løbet af en dag, og der er nogle ting, jeg ikke kan. Det er med eksempel at bære min egen computer. Det er for hårdt for min krop. Men hvis jeg får den rette hjælp og det rette værktøj fra samfundet, så tror jeg helt sikkert, at jeg vil kunne deltage på lige fod med andre. Og det er det, jeg kæmper for. Formanden i Moderaterne, Lars Løkke Rasmussen, han har været statsminister i Venstre, mens han var formand der. Mange forbinder nok stadigvæk Lars Løkke Rasmussen med Venstre. Hvordan adskiller Venstres handicappolitik sig fra jeres? Hvis man går ind i Venstre, så hører handicapsområdet ind under socialpolitikken, hvor jeg tror for os er det rigtig, rigtig vigtigt, at man ikke ser handicappolitikken ind under et specifikt form for politik, men at vi har handicappolitikken overordnet, og så har vi uddannelse inde under det og beskæftigelse inde under det, fordi vi har ca. 700.000 borgere i Danmark, der er handicappede, og derfor kan vi ikke bare putte dem ind i en bås. Vi bliver nødt til at tænke det som altså et helhedsperspektiv. Du ved sikkert, at mange handicappede bor på botilbud, bruger kommunens sociale tilbud osv. Men på jeres hjemmeside skriver I noget ret opsigtsvækkende. I skriver, at det offentlige tilbud skal have samme frihedsgrader som private virksomheder. Det skal vi lige forstå. Skal offentlige institutioner til at tjene penge? Nej, altså det, der er ment med det, det er, at offentlige institutioner, de skal have samme frihedsgrader som folk, der er selvejet. Hvad vil det helt konkret betyde? Hvordan kan vi komme til at mærke det? Eksempelvis ved en daginstitution, så kommer der til at være en bestyrelse, og der kommer til, at de selv får lov til at bestemme, hvordan de vælger at indrette deres daginstitution. Og det giver dem noget mere frihed i forhold til, at de ikke er underlagt, at staten vælger at bestemme det hele, men at de selv får lov til at bestemme diverse ting. Men de er jo stadig statsejet, så det vil sige, at staten jo selvfølgelig stadig har det overordnede blik af det. Ekstrabladet afslørede i år 2020, at nogle botilbud har drevet deres virksomhed decideret som big business. De har trukket penge ud, faktisk flere millioner ud, samtidig med, at de har scoret på botilbudene. Er den slags frihedsgrader Moderaterne vil have? Absolut ikke. Det er jo altså på ingen måde i orden, og det er jo ikke fordi, at vi skal sidde. Vi går slet ikke ind for, at man skal sidde og tjene på det på den måde overhovedet. Kommunernes tilbud kan ikke trække penge ud til sig selv. Det kan kun private tilbud. Hvad vil I gøre for at undgå, at det sker? Lige den del, den kan jeg desværre ikke lige svare på. Fordi vi er et nyt parti, og vores politik stadig er i gang med at blive justeret og blevet lavet. Men det er selvfølgelig et problem, hvis man begynder at tjene alt for meget på det. Det handler jo i bund og grunden om at hjælpe. Og det handler i bund og grunden om at give de rette ressourcer og værter for folk, der har behov for det. I vil gerne åbne arbejdsmarkedet op, står det på jeres hjemmeside. I vil gøre det lettere for udenlandsk arbejdskraft at komme til Danmark og arbejde. Nu kommer jeg med et fun facts. Vidste du, at der står 50.000 mennesker med handicap klar til at komme i job i morgen? Har I ikke overset noget her? Du har helt ret i. 1.
vi mangler masser af arbejdskraft i Danmark. Og det kan godt komme fra udenlandsk arbejdskraft, men det kan sagtens komme fra vores borgere med handicappet. Og personligt, der går jeg meget ind for, at vi ligesom skal have folk med handicap i beskæftigelse. Og for, vi skal have indrettet vores system på en måde, at vi gør det tilgængeligt for dem, og vi gør det attraktivt for virksomheder. Det skal kunne betale sig at investere i mennesker med handicap. En problematik, der har gjort sig meget gældende, det er den usikkerhed ved at komme i job. Eksempelvis, hvis du er handicappet og har brug for lidt hjælp og nogle hjælpemidler, så kan du først få det, efter du har, ligesom, har fået dit job. Og det vil vi gerne lave om på. Vi vil gerne sørge for, at man kan få sig en række hjælpemidler, før man tager til jobsamtale, så du har en garanti for, at når du går hen til arbejdsgiveren og siger, prøv, jeg vil gerne arbejde her, og jeg kan godt få en personlig assistent, eller jeg kan godt få sådan en kørestol-lift. Så det behøver I ikke at tænke på. Så fjerner det usikkerheden fra virksomheden, fordi de behøver ikke at sidde og tænke på, hvor meget økonomisk det kommer til at koste for dem. Og så kan det være, at der er større sandsynlighed for, at det ligesom vil hyre folk, der har lidt funktionsnedsættelse, eller folk, der har et handicap. Et stort spørgsmål, som kommuner og aktører diskuterer lige nu, er, om handicapområdet skal ud af kommunerne. Og det var jo Lars Løkke, der var hovedaktør for at få handicapområdet ud af amterne og ind i kommunerne. Hvad mener Moderaterne om det? Vi tror på, at de skal blive i kommunerne, men Moderaterne går også ind for at nedlægge regionerne. Problemerne med regionerne, det er eksempelvis, at det skabes meget ulighed, om du bliver opereret eksempel i Region Hovedstaden frem for i Region Nordjylland. Men ved at kunne nedlægge de her regioner, og man så kører det under én, så kan du egentlig få den hjælp og de folk med ekspertise lige meget hvor i Danmark du bor henne. Så det er Moderaternes politik, at handicapområdet skal blive i kommunerne? Moderaternes politik inden for området, det er, at der skal være større samspil mellem kommunerne og hospitalerne. Ja. Tak fordi du vil være med her, Dina Mufidi, og held og lykke til Folketingsvalget.